Velkommen tilbage til noget Minecraft 1.8.1. Og med det vil jeg lige tage den første slurk af min kaffe, hvilket jeg glemte sidste episode. Det var fandme flot egentlig, når jeg tænkte over det. Så lad os bare lige sidde her og vente lidt jo. Der er ikke noget bedre end lunken kaffe, føj. Nå, anyway. Jeg har lige lavet en pickaxe mere. Og jeg har flyttet min kiste her, som I kan se, fordi den stod her i starten, og nu er jeg rykket herind, og så er jeg lavet ind til. Og så har jeg fået orden her og sorteret, og så har jeg selvfølgelig lavet nogle etiske ting, jeg har gjort. Fordi jeg skal ned og mine, fordi jeg har tænkt, vi kan godt lave vores mine her, og så grave ud den store blå kolde klippe. Ja, okay. Og så går vi ud her, og så skal jeg lige se en gang her. Vi skal lige have lavet en sådan en lille bit af skov. Det gør vi sgu bare med det her, sådan der. Det gjorde jeg ikke, nå. Lige meget fuldstændig ligegyldigt. Så lad os lige gøre sådan her, så vi kan se en anden på det her pisse her. Godt. Og så går den der, og så skal jeg lige se, vi skal faktisk have flyttet det her, fordi tingene går faktisk, wow, jeg skal lige have rettet på mit inventory her, sådan. Giv mig den, sådan, og så skal jeg lige se en gang, og sådan er der en der her. Var det ikke, det var her. Det vil sige, at vi faktisk godt udhulet det her sted her. Men da vi selvfølgelig bare kan gøre sådan der. Jeg ved godt, det kommer så til lidt grimt ud, men igen, kommer ikke til at bo her, så det er fint. Så jeg ved faktisk ikke, hvorfor vi skulle lave mine her. Det er måske sådan lidt dumt, når jeg tænker over det. Sådan. Okay, lige nu, så ser det virkelig meget selvbygget ud, det gider ikke, så derfor så gør vi lige sådan her, og så det. That's it. Godt. Lad os fuck af herfra, og så tager vi vores seng med, fordi lige snart vi har nakket den, så ved I godt, hvad der sker, og så kan vi ikke bo her længere. Eller det kan vi godt, men nej, det kan vi egentlig ikke. Og så skal vi lige have det her med, og så skal vi det her med. Håber virkelig ikke, jeg er meget lort i med. Wow, grading rule, okay. Op, så lad os fuck af herfra. Så glem alt det der selvbygningspis, som jeg lige har lavet. Jeg skal lige have noget mad, for jeg er ved at dø her, kan jeg se. Ej, men igen, den her skærm her, ikke også, man føler sig bare, efter man har fået to skærme lige ved siden af hinanden, i stedet for det op over hinanden, så føler jeg sig virkelig efter meget, meget bedre YouTuber, fordi den her gang får man ikke holde nakken, udover at man faktisk bare er nødt til at bare kigge lige en lille smule, bare for at se, hvordan det egentlig går med streamen. Så det er også nice. Og bare ved, der kommer nye ting på kanalen også. Der kommer to nye ting. Der kommer Payday, og jeg ved godt, det lagger en lille smule, men ja. Det er alt det der grønne græs, der den kan kraften ikke tåle, men jeg ved heller ikke. Nu har jeg ikke nogen Optifine version til det her, så det kan muligvis godt være det derfor, måske også, at jeg måske fanger en lille smule op lige nu. Men der kommer to nye ting på kanalen. Der kommer Aspel for eksempel. Der kommer Payday 2, og der kommer Alien Isolation. Og så lige Isolation, flot. Isolation. Ja, det er det der spil, det er Alien. Alien Installation, eller hvad fanden det hedder. Det kan findes på Steam. Det koster hvad? 350, tror jeg det koster. Og jeg ved godt, det er lidt meget for et horror game, men det er fucking fedt. Og det er et spil, hvilket jeg har hørt fra en af mine venner i hvert fald, at det er næsten et spil, du næsten aldrig nogensinde gennemfører, fordi det er fucking stort. Og eftersom du nu kan få DLC'er med i spillet, og så er det virkelig, virkelig over shady fuck det her. Så der var virkelig mange ting at tage sig til i det spil.
Så det er jo veldig nice. Og jeg ruller ned i FPS på grund af, at alting kører lort. Jeg skal vise en gang. Har jeg... Video settings. Okay, jeg har alle mine frame rates på... hvis vi nu sætter den her ned på 100... Eller i hvert fald 10 i hvert fald. Så holder jeg i hvert fald en lille smule op med at lag i hvert fald, så det er fint. Jeg ved ikke hvorfor, men de her biomes her, de er blevet større, eller bare usædvanligt i alle bjergene i hvert fald. Jeg synes i hvert fald, at bjergene de er blevet ustrageligt større i hvert fald. Så er jeg utagelig, jeg mener utrolig flot. Hvor det lækker, mand. Må jeg selvfølgelig, ja, så håber jeg selvfølgelig, det er værd at se på. Fordi vi kommer til at være stille lige om lidt, når jeg lige har fundet et sted at bo. Og igen, jeg har faktisk lyst til at bo op i et bjerg, fordi... Gå nu lige væk, så jeg kan få dig. Fordi det er awesome at bo i et bjerg, og jeg kan godt lide at bo i bjerg, fordi... Der er awesome ting. Var der ikke lige nogle par grise her, eller andet? Jeg lige så før. Eller hvad fuck var det? Okay. Gris! Grisepas! Nej, don't do it! Don't do it! No, don't do it! Don't do it! Stay here! What? Yeah, I got some milk. Put that up and you got some milk in the breast route? Oh, nej, vel it. It's a nibbles. Vi skal lige se, hvad fuck hedder det her. Hvad fuck kan man bruge det til? Altså jeg tænker sådan lidt, kan man bruge det til forskellige våben eller hvad? Eller? Jeg er stadigvæk noob til alle de nye ting i Minecraft, og jeg kommer nok til at være en lille smule meget bedre til det, når jeg måske kommer til at spille det et par 14 dage måske, jeg ved det. Og igen så kan jeg se, at jeg lagger en lille smule, og jeg har ingen idé om, hvorfor fuck jeg gør det. Og så holder det pludselig bare op i instant. Det er faktisk nogle fede sten og fede ting, man faktisk kan i Minecraft. Men jeg er lige nødt til i hvert fald. Det er awesome, yes. Og der var lige en gris der. Jeg skal have den gris. Jeg skal have den gris. Grisebas. Gris. Gris. Don't do it! You got to stalk you. I'm gonna stalk you. Jeg ved, der var en gris mere. I saw them. Vi skal i hvert fald have noget kul. I vil dø. Oh, okay. Men vi vil dø i det her kul-arrangement, som vi gerne vil have. Fordi vi skal bare have så meget kul som overhovedet muligt. Uden kul, så dør baby. Sådan der. Og så skal vi lige have noget af det her. Det bliver så kul. Godt så. Nu skal også lige have nakket den der. Fuck, hvor det belastende, mand. Altså de der blocks der, de bare bliver ødelagt efter en efter en. For hver gang jeg nakkede en. Okay, den der den blev ikke nakket, eller hvad fuck sker der for det. Det er hver gang jeg nakkede en. Hvad fuck sker der for det? Jeg skal lige prøve at tage en pause. Det hjælp. Okay, det hjælp faktisk at pause spillet. Hvad fuck sker der for det? Og nu gider jeg ikke have med det der kul til at... Nej, men jeg gider så godt lade være. Jeg gider ikke. Lade være. Shhh. Jeg har ikke set noget som helst kul. Jeg har ikke set noget kul. Jeg har ikke set noget. Udover jeg selvfølgelig baler med de her lorte blocks, mand. Hvad skal der ske? Sådan der. Og så gør vi lige sådan der. Hvis jeg nu havde Opsifine på, så ville jeg lige elske kontrol lige nu, fordi jeg vil gerne se, hvad der er derovre. Hvilket umiddelbart jeg ligner, så ligner det i hvert fald lava eller noget andet. Jeg burde måske have læst måske en lille smule efter at de her ting, hvad der er nyt i Minecraft, men det gad jeg sgu åbenbart ikke rigtig umiddelbart. Okay, der var bare pumpkins eller... Der var en bender mind med os.
Og ved du hvad, jeg tror lige, jeg skruer en lille smule op for lyden. Jeg tror lige, jeg gør sådan her. For jeg kan se, at den er måske ikke ret høj. Det blev den lige pludselig nu. Jeg tror lige... Ja, nu kan vi begynde at høre noget alle sammen. Jeg kan også høre noget. Det er vel det er awesome. Det var kun heldig, at jeg kunne høre den der Brand of Mine nedenunder, men det ser vi sgu ikke til nogen. Bare lad være. Det pisser lige meget. Uha, der er flere grise. En hel koloni. For jeg skal have noget mælk ud af patten. Så jeg kan blive flere grise. Giv mig noget mere der. Kom nu, man. Giv mig noget mere af det der flæskesteg pis. Giv mig det. Giv mig det. I need it. Give me. Ja. Give me some code. Code. Giv mig det. Giv mig det. Ja. Jeg kan godt lide, at jeg bare grisepas. Nipples. Ja, nipples. Og lige bare level 8 og alt muligt pis. Det er bare vældig nice. Kom her. Nipples. Ja. Det var også bare rigtig meget mad. Hvor meget får man i ud af det her? Jeg får en. Wow. En hungry bar. Hvad skal der ske? Nå, vi skal lige have noget med det her granit, eller hvad fuck det var. Awesomeness. Nu holdt det op, tror jeg. Er det ikke holdt op? Åh, min grafikkort står forkert, tror jeg, fordi jeg plejer at køre med 100-200 fps, når jeg optager. Og lige nu så kører jeg, hvad, 67 fps. Så der er langt galt. Min settings i mit, i mit grafikkort, det står anderledes. Det skal jeg måske lige rette op på i næste episode. Godt så. Hvilket jeg kan forstå på jer alle sammen, så savner jeg Minecraft. Og jeg ved heller ikke, hvis der er folk, der måske tænker, kunne Euro Truck Simulator 2 måske være noget for dig? Så må jeg gerne skrive ned i kommentarerne, fordi jeg har været for spillet. Og jeg er total god til at køre lastbil, det må jeg indrømme. Gris, dø! Don't buggy my face! Gris mere. Gris mere, det er flot. Nej, havde jeg egentlig overhovedet aldrig. Nå, jeg gjorde det. Kom. Ja, kom herned. Kom herned. Ja, kom nu. Kom nu, lille gris. Kom nu, gris. Kom nu. Gris. Grisebasse. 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 Kom her. Kom så, lille bette. Kom så, lille bette. Kom her. Kom så. Kutti. Kom nu ned. Hvor fuck er du henne? Det er kun mig og dig. Dø! Okay, du døde ikke. Kram dem. Det laggede. Fuck, hvor det laggede, man. Fuck, hvor det klamt, det der. I så det selv på optagelsen. Jeg har beviser. Kom så. Ja. Og så. Nøsje. Ja, flot. Jeg fik ikke mit kød. Og min XP er det værste. Kom så, yes, yeah. Yes, godt så. Så lad os lige se en gang her. Vi kunne jo for eksempel godt bo her, men jeg ved ikke, for lag 12 hertil, der synes jeg måske, der er lidt langt. Fordi igen, vi er jo ret højt herfra. Og hvad jeg kan se hernede, så er der 16 monstre hernede under os. Og 13... Nej, hvad er det? Der er 0. Der er 0... Ja, der er 0 monstre hernede under os. Men hvis jeg drejer hovedet herhen, så er der 9 herhenne. Så det er vældig awesome. Hvad er det, de år, som siger?
Nå ja, i de nye biomes, der mener jeg også, at man kunne gøre sådan, at man kunne finde sådan nogle vandtempler, havde jeg i hvert fald set. I nogle korte perioder. Og jeg tror lige, jeg skal droppe noget her, fordi det bedste lastende er det her. Fuck af! Cobbles og fuck af med det der. Hvad fuck skal jeg bruge den der til? Hvorfor var det lige, jeg kunne høre skelet? Hvorfor var det lige, jeg kunne høre det? Lad nu af med så det der lort op. Jeg gider det ikke. Jeg gider ikke det der. Jeg gider det ikke. Jamen, det er ikke Benji. Oh, fuck you, det. Fuck, hvor mange grise her, mand. Eller, flot. Og så lagger jeg bare fuldstændig igen. Og så, ja. Jeg prøver lige at sætte den. Det burde ikke være noget med det her at gøre. Eller, det er det så, men hvis jeg nu prøver at sætte den til 7. Jeg kører i hvert fald med lidt flere FPS. Og man kan sætte lidt bedre ud. Åh, oh, yes, nu lægger jeg ikke. Det her, det er smooth. Oh. Og så kører jeg bare lige mere 62 i stedet for 72. Au! Altså, er det meningen, jeg skal dø her og brække min arm hele tiden, altså? Fandme ligesom Far Cry 4, altså, hvad skal ske? Kom her. Kokage, kom her. Åh, jeg lød ligesom den shit. Jeg siger godt, jeg hedder Kof til efternavn, mens jeg er. Nej, så udlægger I kraftedet med lort, mand. Nå, det ser ud til, at vi skal bare bruge her. Det er vældig nice. Altså ikke lige her, men igen, det tager mig 3 episoder, før jeg faktisk har fundet et ordentligt sted for at bo. Fordi, ja, det gør det. Så ved I det. Plus jeg nu løber også tilbage, så det koster en ekstra episode. Ej. Så bare lige noget ad. Lad os løbe af helvede til. Ah, YOLO! Ah, læg. Jeg elsker de her biomes her. Jeg elsker dem. Jeg kan godt lide dem. Det minder mig virkelig en som Minecraft DS 7.2 med Let's Play. Kæft, hvor det fedt egentlig. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg tænker på Hugo, når jeg hører den der melodi der. Jeg ved ikke helt, hvad fuck der sker. Er det en meget mærkelig integrated map, det der? What the fuck? Oh, man. Jeg sidder fast ned i blokken. Hvad skal der ske? Jeg prøver lige at reconnecte. 2 sekunder. Godt, så er jeg tilbage igen. Og jeg er ude. Jeg kan lige bare se det der webcam der. Don't do it, that fakes with that fucking webcam, you know that. Cam, slap. Fuck. Jeg skal lige slå den her gris i hjælper nu. Og så kan jeg lige have sådan en her. Den skal vi lige have her. Og så skal jeg lige have sådan en her. Og så skal vi lige have sådan en her. Sådan der. Og der. Og så tager vi lige den her. Sådan. Fuck af! You gag, Mark! Jeg går lige af den nye lyd. Oh shit. Du gag, Mark, i stedet for at... Hvad fuck der var for, når de sagde? Nå, vi skal have nogle af de her ting her. Og jeg ved ikke helt, om det er måske bare sådan noget... snyd, eller hvad det er, men... Nu kan vi sgu lige så godt tage det, jo.
Jeg tager kun det, der er sådan set er vokset. Jeg ved ikke alt det. Sådan der. Godt så, hvor fuck er der ellers? Jeg ved godt, vi skal faktisk have stoppet, men... De skal godt tage alt sammen her. Hold nu kæft! I larmer! Det synes jeg sgu ikke. Okay, det vil have papirer! Du vil have papirer! Fuck, jeg skal nok give dig papirer, det skal jeg nok. Sindssygt mand, jeg skal nok give. Hold nu kæft! Du kan godt spille gangbold med dig selv. Eller hvad fuck det nu er for noget pis, du. Hold nu det igen! Du larmer! Jeg kan ikke høre, hvad jeg selv tænker, altså. Okay, jeg er virkelig uinteressant. Kom da. Hold nu kæft med den gangbold, der gider det ikke. Fuck, I provokerer mig. Hvordan kommer jeg ind? Nå. Hvad vil du have? Armor kit og diamond horse armor og alt muligt lækkert. Fuck ja. Så fuck alt det at sige det engang. Det er ikke alt det der seats der, det er bare pisse belastning. Gør vi det sådan her og sådan der? Det her, det ved jeg ikke helt, hvorfor jeg skal gøre. Og det her læder, det kan også ramme mig så hårdt, grusomt, så meget. Lider det ikke, baleren. Men jeg vil sige tak for det så meget fra, jeg var fra Christman.dk, og jeg ved godt, i den her episode her, der var jeg måske sådan lidt grov over, måske ikke lige sagde. Du var stadig have papir, mand. Nu skulle da lige sutte den hårde. Der er papir derinde. Ja, hold nu kæft. Tag lige den her dør her, og så banker jeg på, ikke også? Og så tager lige. Hold nu lige kæft. Nå, det er bøger, man får ud af det her. Det har jeg glemt. Nu fucker du af. Okay, det var alle sammen med bøger, eller hvad? Eller papir, eller hvad? Ej, altså nej. Men der er garanteret en af de her villager, der gerne vil have en, nogle bøger for det. Men i hvert fald, så tager vi det herfra, og vi ses meget snart i næste episode af Minecraft 1.8.1. Og... Vi ses i næste episode. Hej.